I et meget roligt kvarter i udkanten af Sunny Beach ligger det hyggelige Hotel Yalta. Hotellet ligger højt, og mange af værelserne har direkte eller skrå udsigt over havet. Komplekset har et hyggeligt poolområde med separat mindre børnepool. Man bor på pæne, lyse dobbeltværelser med balkon, hvoraf de fleste er indrettet som lejligheder med sofagruppe og separat soveværelse. Yalta er et hyggeligt hotel med dejlig og afslappende atmosfære. Her føler man sig altid velkommen.